Velkommen til denne podcast, hvor vi i dag tager et kig på udviklingsbistand i verden. I denne podcast vil vi forklare, hvad udviklingsbistand er, hvorfor lande giver bistand og hvilke fordele og udfordringer der er ved det. Jeg hedder Mikkel, og med mig i dag har jeg Julius og Mathias, som har viden om området. Julius, vil du starte? Ja, altså sådan lige for at give en kort forklaring, hvad udviklingsbistand det er. Så kan det ligesom defineres som den her økonomiske støtte og generelt hjælp fra for eksempel rige lande som Danmark eller USA til de fattigere lande. Med det formål ligesom at skabe både økonomisk og en social udvikling i det her land. Det kan fx være støtte til uddannelse, sundhed eller infrastruktur, eller bare generelt nødhjælp via de her NGO'er. Det er så ikke deciderede landene, men organisationer, der går ind og hjælper. En stor del af den her bistand den bliver organiseret gennem internationale organisationer, såsom FN eller Verdensbanken. Det kan være, at de giver en masse vand eller mad efter for eksempel en tsunami eller andre krisesituationer, der har været i landet. Yes, og typisk når man giver den her bistand her, så skiller man imellem bilateral og multilateral bistand. Bilateral bistand, det er, når et land giver støtte direkte til et andet land, mens multilateral bistand går igennem internationale organisationer, lidt det Juliusen snakkede om. Danmark giver for eksempel udviklingsbistand gennem statslige programmer og internationale samarbejder. Ja, det lyder meget spændende, men hvorfor vælger rige lande at give udviklingsbistand overhovedet? Jo, altså det kan der generelt være mange grunde til, men en vigtig grund, det er ligesom den her humanitære grund, altså et ønske om at reducere fattigdom generelt, eller forbedre levevilkårene i de her udviklingslande. Samtidig kan bistand også have den her økonomiske og politiske motiver. For eksempel kan bistand være med til at skabe den her stabilitet, stabilitet i ustabile regioner, og derfor også fremme fremtidig handel. Ja, hvis jeg lige må afbryde, så derudover kan udviklingsbistand også ses som en investering i global økonomis udvikling. Hvis udviklingslande de får en bedre infrastruktur og uddannelse, så kan de i højere grad deltage i verdenshandlen og skabe økonomisk vækst. Nu tænker jeg, at seerne de også har det samme spørgsmål, men virker udviklingsbistand i praksis? Det afhænger lidt af, hvordan bistanden den bliver anvendt. For eksempel, der er noget forskning, der viser, at bistand kan have positiv effekt, især når det bruges på den langtidige projekter, såsom uddannelse og sundhed og generelt infrastruktur. Men det kan også have nogle negative, som Mathias lige forklarer om. Ja, der er den her kritik af udviklingsbistand også selvfølgelig. En central kritik af det er, at bistanden kan skabe afhængighed, hvor modtagerlandene de bliver økonomisk afhængige af støtte udefra. Derudover så kan problemer som korruption og dårlig styring betyde, at bistanden ikke altid bliver brugt helt effektivt. Det vil altså sige, at det kan ende i sådan en ond spiral, og derfor aldrig nogensinde komme videre, fordi de ikke får hjælpen til at udvikle sig, men bare få støtten. Okay, så bare så jeg forstår, så effektiviteten afhænger altså af, hvordan bistand bliver styret? Ja. Effektiv udviklingsbistand kræver gennemsigtighed og gode institutioner og samarbejde mellem lokale myndigheder. Organisationer som OECD arbejder med retningslinjer for, hvordan bistanden reelt set skal effektiviseres. Ja, og hvis man sådan taler om begrebet, som er meget kendt inden for det, det er hjælp til selvhjælp. Det betyder ligesom det her med, at bistanden skal være med til at gøre udviklingslandene mere selvstændige økonomisk, i stedet for ligesom at skabe den langvarige afhængighed af os i landet. Okay, og hvordan hænger udviklingsbistand sammen med international økonomi? Jamen, i international økonomi ser vi f.eks. udviklingsbistand som del af den her globale økonomiske relation mellem diverse lande, altså både mellem i-lande, men også u-lande. Bistand kan så påvirke vækst og investeringer generelt i de her udviklingslande, og hvis et land for eksempel får bedre infrastruktur gennem bistanden her, så kan man altså også lettere tiltrække udlandske investeringer til dem. Ja, samtidig spiller globaliseringen en vigtig rolle. Udviklingsbistanden kan hjælpe lande med at blive integreret i verdensøkonomien, hvilket på længere sigt kan forbedre deres BNP og deres levestandard. Så bare for at afslutte det, så til alle seere, så kan man sige, at udviklingsbistand er et centralt redskab i international økonomi, som både har humanitære, økonomiske og politiske formål. Bistand kan bidrage til udvikling og vækst, men effekten afhænger i høj grad af, hvordan det bliver planlagt og anvendt. Bare så jeg har forstået det ret af mine to eksperter. Ja. Tak fordi I lytter med derude, og så må I have en god søndag.